Ja, man må jo troppe op nu om dagen. Det er jo ikke nok bare at sende mail, vel? Jeg kan se her, at du har 15 års erfaring inden for restaurationsbranchen. Jeg har arbejdet med servering, madlavning, det hele. Jeg har styr på det. Hvorfor er det, du gerne vil arbejde her, Tina? Hvorfor jeg gerne vil arbejde her? Jeg har altid gerne vil arbejde i restaurationsbranchen. Og jeg kan huske, da jeg var lille, og min far han tog mig med på den her café på Frederiksberg. Og de var alle sammen klædt i de her fine uniformer, og der var den her servitrice, som altid kom med ekstra chokolade til min kaffe, og så lavede hun sådan en lille fint hjerte i skummet ovenpå, og jeg tænkte, gid jeg bare kunne servere en dag, sådan med overskud til detaljerne, du ved. Og min far var kok, så jeg kom rigtig meget det sted, han arbejdede, og sugede til mig, så hvordan de serverede, dækkede bordene. Jeg har altid været fascineret af restaurationsbranchen. Ja. Hvad? Okay, altså, jeg har nok pyntet lidt på det. Hvordan pyntet på det? Altså, jeg er eks-misbruger, eks-prostitueret. Jeg bor på et halvvejshjem, og jeg har pyntet lidt på det for at få foden indenfor. Hvad? Altså. Tina, jeg har sympati for, at man forsøger på at vende det hele om. Ja. Hvornår vil du kunne starte, Tina? Altså nu. Når du vil. Når som helst. Så vil du komme i overmorgen. Kan du møde klokken 8? Ja. Med... Tusind tak, Claus. Hej. Op med dig. Kom så, Martin. Du bliver til at flytte nu. Nu må du klare dig selv, ikke? Hvad fanden har jeg gjort? Altså? Kom nu, få noget tøj på, ikke?
Hvor skal jeg gå hen? Ja. Nej, det gør du ikke, det der. Hvad fanden er du gang? Lige fikse det. Martin, for helvede, læg det ned der. Hvor fanden skal jeg tage hen, mamma? Kom så, ud med dig. Hvor skal jeg tage hen? Hvad? Slap nu af, mand. Kraftedeme flot, mor, mand! Jeg ville bare høre, om jeg har set min søn. Ja, jeg tror, I kender ham. Han er på heroin. Han hedder Martin. Brunhåret. Ja. Okay, ja. Nå, tak skal du have. Ja, hej. Hej. Ja, hej. Eller telefonen der. Ja, den har måske været det bare inden jeg så kom til det der. Er det så og dig? Hej. Jeg skal arbejde her. Jeg er den nye servitrice. Tina. Hej. Okay. Kan du vente dig? Ja. Så laver jeg lige. Cappuccino? Latte. Yes. Trykker på den knap der. Dobbelt. Ja, okay. Tak. Dobbeltkop. Dobbeltkop. Ja, så skal du lige huske at lige... Nå! Ej. Ups. Ja. Ja. Dobbeltkop. Ja. Så... Ja, den er med. Ja. Ej, ej, det må du altså huske. Det er okay. Det tager den. Ja, det begynder fejl, du ved. Det er okay. Tager vi. Sådan. Okay. Prøv bare igen. Ja. Så trykker du den der. Yes. Ja. Og så skal den op. Nå, til siden. okay. Ja, nu forstår jeg. Yes. Så skummer du mælken her. Det må du nok hellere vise mig. Det der. Sådan. Tænder du der.
kan mærke, at den er varm. Ja, Så. ja, super. Tak. Det var så lidt. Ja. Yes. Og dankort. Så skal du bare lige den anden vej. Nå ja, selvfølgelig. Sådan. Ja. Ja. Så skal han lige tage sko. Ja, okay. Så du kan lige komme med over. Jeg har smidt Martin ud. Godt for dig. Og jeg har fået et arbejde. Fik du det? Ej, tillykke. Ej, hvad sker der? Tillykke, mand. Tillykke. Fuck. Flot, mand. Sådan. Godt gået. Godt gået. Sejt. Okay. Hej. Nej, Martin, det kan du ikke. Ja, hey. Hallo? Martin, er du der? Jeg bliver nødt til at gå tilbage. Går det godt med? Jeg tænker på, hvis du har tid lige efter det. Kan I så ikke lige kigge til det? Undskyld, kan jeg bede om en cappuccino, tak? Det skal vi nok. Undskyld, kan jeg bede om en cappuccino, tak? Ja, lige et øjeblik. Den skal med den der, Du mand. skrider ud herfra, og du lader hende være i fred, eller jeg smadrer din fucking hjerne. Prøv at din junkie, mand. Ja, kom her, vil du slås, hva'? Du kan ikke engang kaste med den. Så kom herhen, mand. Kom her. Er du død, hva'? Kom her. Kom her, skal vi slås, hva'? Til det her, mand. Skrid med dig. Prøv at høre.
Hvad fanden tænker du på, hva'? Ja, hvad rager det dig? Det rager mig, når vi er på min gang. Hvad, det er også min gang. Hva? Jeg siger, det er også min gang. Din fucking idiot, mand. Hold nu op, Tina. Du kommer til at miste din søn, er du klar over det? Hva? Du mister ham. Forstår du det? Hva? De tager ham. Ikke? Han er der ikke mere. Han er der ikke mere. Skal du fandme med på afvinding, så han ikke får nogen følger af det. Så kan du sejle din egen søn, når han er kommet ud. Men der er ikke nogen stoffer her på min gang. Forstår du det? Hva? Tina, hør. Nej, men så må du sove på fucking gaden i nat. Jeg er ligeglad. Nu skal jeg sove, og nu ringer du ikke mere. Nej, men det bliver du nødt til, okay? Jeg bliver nødt til at sove, Martin. Jeg har et arbejde. Jeg skal være der i morgen tidlig, og jeg kan ikke klare det, hvis jeg ikke får noget søvn, okay? Martin, nu stopper du, okay? Hallo? Martin? Hvor er du? Nej. Bliv der, okay? Jamen, jeg kommer ud. Bliv der. Okay. Hvad så? Prøv at undskylde alt det der lort. Ja, jeg bliver nødt til at gå tilbage til mit arbejde. Jo, mor, prøv. Jeg har fået et tilbud om behandling. Og det er om 2 uger, og... Eller... Godt, så er det op til dig. Jeg kan ikke gøre det for dig. Nej, det er kun indtil jeg starter på det, mor. Prøv at høre mig, jeg kan ikke få noget sted at bo. Jeg håber, du får den behandling, ikke? Please, mor. Et øjeblik. Så hvad fanden laver du? Jeg er nødt til at tale med dig. Martin, vi går udenfor. Jeg vil bare snakke med dig. Kan vi ikke bare snakke sammen? Jo, men lad os gøre det udenfor, ikke? Ej, 2 minutter, mor. Hvad fanden er problemet, mand? Hvad så?
for et sted at sove i 2 uger. Martin, for helvede. 2 uger. Kan du huske, at du sagde til mig, da du flyttede ind for 3 måneder siden? Hvad? Ja, nu er det nu. Nu var det det. Nu er du færdig. Man stopper ikke bare fra den ene dag til den anden, det ved du sgu da godt. Hvordan kan du bruge det imod mig, mand? Jeg har gjort, hvad jeg kunne, Martin. Hvorfor ringede du så til mig? Altså, det var dig, der kontaktede mig. Kan du huske det? Hvorfor ringede du så til mig, hvis du ikke vil se mig? Det var dig, der ringede til mig. Kan du huske det? Hvorfor ringede du så til mig? Hvorfor ringede du til mig, hvis du ikke vil se mig? Du ringer til mig og siger, nu er du clean, og spørger mig, hvor jeg er. Hvor er du, Martin? Kan du huske det? Hvor er du, Martin? Hvor er du, Undskyld. Hvad fanden vil du, jeg skal sige, hva'? Jeg vil ikke have, at du skal sige noget. Jeg vil bare have, at du gør mig den tjeneste, mor. Det kan du sgu da godt, kan du ikke? Okay, Martin. Okay. Så ses vi derhjemme 6:00 udenfor. Men ingen stoffer. Er det en aftale? Ja, er det en aftale? Ja, selvfølgelig. Tak. Køber du ind på vejen hjem? 27,59. Vi mangler aftensmad. Skal jeg køre? 27,59. Og ingen stoffer, ellers så bliver du væk, forstår du det? Det har du sagt, det ved jeg godt. Det er bare det kort, mor. På et tidspunkt, så bliver det dit eget fucking problem, Martin. Jeg skal ikke... Vi ses derhjemme, ikke? Nu køber du ind. Kan jeg hjælpe dig? Må jeg bede om 2 cola? Ja. 60. Tak. Tina? Tak for det. Tina, må jeg låne dig et øjeblik? Tina? Tina, må jeg låne dig? Ja. Tina, jeg forstår virkelig godt, at du er ked af den her situation. Men nu sætter vi os ned på kontoret. Så tager vi lige en kaffe, så er det lige 5 minutter og får slået det her igennem. Okay? Du har også brug for at tale med nogen, Tina. Farvel, Claus.
Man kan sige, at det, der sker, tyngdekraften af et sort hul, er så ekstremt, som selv lys faktisk ikke kan undslippe det. Hvis du vil undslippe jordens tyngdekraft, hvilket vores bedsteforældre nok vil sige, det kan man ikke, fordi alt, hvad de har kastet op i luften gennem tiden, er jo faktisk kommet ned med samme igen. Men hvis du skulle undslippe jordens tyngdekraft, så vil du være nødt til at bevæge dig med en hastighed på 11,2 km i sekundet. Men hvis du skal undslippe tyngdekraften af et sort hul, så må du bevæge dig med en hastighed, der er hurtigere end lysets hastighed. Det er noget af en tur. Og det er uden retur. Du bevæger dig med sådan en kraft, så du uværligt på et tidspunkt vil blive delt i 2, i 8 og i 16 og en masse små bidder. Helt hypotetisk var i stand til at opleve din rejse derind i det sorte hul, hvilket er usandsynligt, fordi du på det tidspunkt er splittet til atomer. Men hvis du kunne, så ville du se galakserne tumle ind og ud. Du ville se